Spørgsmål, det er virkelig et vigtigt område. Og jeg forstår din bekymring. Nej, jeg er ikke bekymret. Jeg ved, hvad der sker. Jo, men det er en vigtig... For det feministiske, man misforstår. Ja, altså det er det, jeg kalder den menneskelige bevidsthed. Ja, præcis. Godt. Doc Marman har det her afsnit, som han kalder at se med kærlighed, alt er personligt. Og jeg har faktisk besluttet mig til at læse både de indledende ord og så det afsnit, han har taget fra Fie Marquis, som står i kursiv. Og forfatteren skriver, at se med kærlighed, alt er personligt. I alle Rumis digte og diskurser taler han altid til en person om en specifik situation og en lektion i kærlighed. Han taler aldrig generelt. Når vi læser hans digte, er det første spørgsmål, vi altid stiller os selv, hvem taler han til? Hvem taler han til? Den person eller de personer, han henvender sig til, indrammer alt, hvad han siger. Og så spørger vi, hvilket specifikt problem henviser han til? Hvad er læren i det? Dette hjælper os med at se ud fra Rumis synspunkt, fordi alt er personligt set med kærlighedsøjne. Og her er et godt eksempel fra Rumis diskurser. Det kan godt virke lidt forvirrende i starten det her, men vi arbejder os ind i det. Så nu læser jeg fra Fie Marquis, fra Doc Marmans oversættelse og kommentarer. Rumi siger, vi er ligesom skåle på vandets overflade. Den retning, i hvilken skålen bevæger sig, er ikke bestemt af skålen, men af vandet. Nogen siger, det er et generelt udsagn, men nogle mennesker ved, at de befinder sig på vandets overflade, mens andre ikke gør. Rumi siger, hvis det er et generelt udsagn, så ville udsagnet, den troendes hjerte er mellem to fingre af den altbarmhjertige, intet betyder. Det, der træder frem, er, at skålene rejser på vandoverfladen, og alt vandet bærer en skål sådan, at alle andre skåle stirrer på den. Vandet bærer en anden skål sådan, at enhver skål instinktivt hurtigt fjerner sig og føler sig skamfuld ved at se den. Vandet inspirerer dem til at løbe væk, og indpoder styrken i dem til at bevæge sig væk, i det de siger, åh Gud, før os længere væk. Men i det første tilfælde siger de, åh Gud, før os tættere til denne. Den person, der synes, at dette er en generel situation, siger, begge skåle er på samme måde styret af vandet. Vi siger, hvis blot du så denne skåls ynde, skønhed og graciøse spaceren hen over vandet, så vil du ikke have noget ønske om at kalde en sådan bevægelse generel. På samme måde ville en elsker ikke sige, min elskede og jeg er samarbejdspartnere i arbejde skidt og møg, der kommer fra to mennesker, der deler et rum med kroppe i forfald. Hvem vil give en sådan kold beskrivelse af deres elskede? Enhver, der talte på en sådan måde, ville synes mere som en ond fjende. Hvis du kun genkender de generelle egenskaber og ikke ser vores særlige skønhed, er det da ikke passende at argumentere med dig, for vores ord er iblandet skønhed, og det er forkert at afdække skønheden for den, der ikke elsker den. Jeg håber, at I kan fornemme, hvorfor jeg har valgt at ligesom stykke det her kapitel op, fordi det er så koncentreret, det Rumi siger i det her. Og jeg vil være ærlig at sige, at jeg havde meget svært ved at følge det i starten, og har måttet arbejde rigtig meget med det. Ja. Kan du ikke sådan have en konklusion med dine egne ord? Ja, vi arbejder sammen ind i det, og det er jo noget, jeg gerne vil fortælle jer. I er også
altså I er mine lærere. Det er det, der foregår mellem os, der er der, hvor vi lærer. Så det er derfor, jeg elsker den dialog, vi har. At det, der sker, når vi sætter det i gang, det er, at vi møder hinanden der, hvor vi har behov for at møde hinanden. Og så kommer der nye ting frem, og tingene bliver ligesom forhåbentlig mere forståelige for så mange af os som muligt. Men jeg skal selvfølgelig nok tage hul på det. Nu kan jeg ikke lige huske præcis, hvad det var, Elham, hun sagde, som udløste, at jeg ville snakke om det her, men jeg oplevede det lidt som, at det var det her med, at skålene, de bevæger sig på vandet, og jeg ser vandet som altså floden fra Gud. Det er Gud, der... Livets gang måske. Ja, det er livet. Det er en rigtig god formulering. Det er fint at sige, at det er livets gang, fordi det bevæger sig. Livets gang. Men hvor... Og alle de her skåle, de bliver jo ført af vandet. Men Rumi prøver ligesom på at give os et billede af, hvorfor er der så forskel? Hvorfor er det ikke bare det samme? Alle skålene, de bliver ført af vandet. Og der er det, Rumi går ind og siger, at det er individuelt. Alt er personligt. En skål bevæger sig graciøst og med stor ynde og tiltrækker andre skåle, og de bliver inspireret til at søge hen mod den skål. Og andre bevæger sig på en måde, hvor der ligesom frastøder tingene, og dem, som ligesom gerne vil væk derfra, de bliver inspireret af livet, af vandet, til at fjerne sig fra det. Så selvom vi alle sammen bliver ført gennem livet, jeg var lidt inde på det før nu, men det der med, at vi har vores frie indre valg. Altså den der kolossale mulighed, vi har for at sige nej, eller ja, eller der vil jeg godt hen, eller der vil jeg ikke hen. Så jeg synes jo, det er et meget stærkt billede af Rumi tegner her. Ja. Det er fra Filosofi. Det er fra Filosofi. Ja. Det er fantastisk. Og det er jo det, han bliver ved med at gøre. Han bliver ved med ligesom at hjælpe os ved at skabe billeder, som ikke, hvor det ikke ligger i ordene, men hvor det ligger i billederne. Og det er den måde, han snyder på. Gennem sin poesi, men også gennem sine diskurser. Så jeg ved ikke, om du kunne se referencen eller i forhold til det, du sagde. Jeg har allerede glemt, hvad du sagde. Det du fortalte fra teater. Og fra Filosofi. Du mener, den her, den skole? Nej, inden jeg begyndte på alt det her, der sagde du et eller andet, der sagde... Ja. Nå, roller. Ja, tak. Ja, og det er jo egentlig også det, han beskriver her, er det ikke? Så. Fordi en teater har brug for den dårligste rolle og den bedste rolle. Og alle os mennesker... Og du kan spille en ubehagelig rolle rigtig godt. Ja, jeg er rigtig god til det. Jeg er rigtig god til det ubehagelige. Nå nej, men det giver jo en god skuespiller. Ikke? Altså, du kan have en hvad kan man sige, en sympatisk rolle, som du spiller dårligt, ikke? Og så har du en dårlig skuespiller. Ikke? Så hvad er det, vi snakker om? Hvor ligger værdierne? Ikke? Hvad er det for nogle valg, vi tager? Godt. Altså Hitler måske, hvad Hitler har gjort også en gudsplan. Jamen Hitler var meget okkult faktisk. Englænder havde Rudolf Steiner til at hjælpe med den okulte side af Hitler. Og Hitler søgte jo det, der hed skæbnespydet. Det der skrev en meget, meget spændende bog om. Som er det spyd, som efter sigende var brugt til at stikke ind i siden på Jesus, da han hang på korset. Og det er jo sådan, det bliver. Altså lige pludselig så bliver det tingen, ligesom det bliver organisation i en religion, eller så bliver det, der er vigtigt, i stedet for symbolet i det, eller indholdet i det, ikke? Så
Men lad mig lige prøve at se, fordi... Undskyld. Ja, nej. Hvis Nej, det er meget spændende. Ja, kan vi sige, at det stemme, vi får Ja, under meditation og under alle omstændigheder. Hvis der er kærlighed i det, hvis kærlighed er kerne i den stemme, Ja. og den ja, besked for Gud, som vi tror, det er for Gud, kan vi betragte den som en guddommelig stemme. det er et Og så alle de andre, som måske det handler om, hvad hedder det, alle de, for eksempel, jalousi, hvis det jalousi er kerne, eller magt, eller hvad siger man, stolthed, Ja. alt Forfængelighed. Ja. Alt det andet er kerne i det, så Ja. vi kan skelne. Men det er en god rettesnor. Menneskelige Ja. ja. Det er en god rettesnor. Rettesnor betyder Jamen rettesnor, altså det er noget, man kan rette sig efter, noget man kan ligesom navigere efter. Sana. Ja, det kan man godt kalde det. Sana. Men du kan altid være sikker på, hvis det er noget, der skader andre. Ja, præcis. Altså, og man kan sige, nu tænker jeg jo på den proces, jeg selv har gået igennem, som er igennem mange år. Hvor meget jeg ligesom har altså tid, jeg har skulle bruge til at gå ind og få fat i kernen af det, jeg ligesom er blevet undervist i. Og få det bekræftet indefra. Og der, man kan sige, du tager jo hul på to meget store ting. Ikke? Altså det her med, hvad er essensen af det, vi er, og hvad er alt det, der er udenfor. Og så tager du hul på det her, hvordan skelner vi. Og jeg bruger faktisk ordet diskrimination. Diskrimination er jo blevet et negativt ord, men det at diskriminere betyder egentlig bare at skelne fint mellem, du ved, hvad er på den rigtige, altså hvad vej skal jeg gå? Skal jeg gå den vej, eller skal jeg gå den vej? Skal jeg gå den vej, eller skal jeg gå den vej? Ikke? Men var det ikke det, han sagde, det er afhængigt af situation og tid og alt det andet? Jo. Den vej, vi vælger på det tidspunkt. Ja, men det er jo rart for os at have noget enkelt, altså en enkelt rettesnor, ikke? Og der kommer jo Lucian jo med det her med, at det er en kærlig handling. Der var en, der sagde, is it good, is it necessary, and is it the truth? Altså de tre, er det godt, er det nødvendigt, og er det sandt? Sokrates. Er det Sokrates, der kommer fra? Der kommer fra min gode ven Sokrates. Ja, han viskede det i mit øre. Nej, altså det er jo også en måde ligesom at hjælpe sig selv med, ligesom at sige, jeg stiller altid de tre spørgsmål. Ikke? Er det godt, er det nødvendigt, er det sandt? Og du kan så runde af med at sige, er det kærligt? Ikke? Men vi gør tingene svære for os selv, end nødvendigt er, for hvis vi vil springe alt det der over, så kunne vi jo bare sige, jamen, altså med Rumis ord, eller med kærlighedsord fra et af dækkene, hvis du vil være sammen med mig, hvis ikke det handler om at smelte som sukker eller tællelys, så sig ikke noget. Altså men på den måde, at kærlighed er ikke til stede, hvis det ikke er en uselvisk gerning, du står overfor. Altså hvis det ikke er noget, du gør for andre, eller for livet. Jeg vil hellere sige for livet. Vi kan handle for os selv indtil et vist punkt. Men når det kommer til stykket, så er målet ligesom at sige, det vi skal bruge det til, det er at handle for livet selv. For noget, der er større end os selv. Ikke? Så altså, jeg håber, at
at det kan hjælpe dig lidt. Altså, du har jo selv svarene i virkeligheden, Lucy. Ikke? Men det er klart, det er... Altså, jeg har jo tit tænkt på, når dybt religiøse mennesker, nu taler jeg ud fra min kultur, det kan være kristne, katolikke eller kristne i det hele tiden, hvis der bliver krig, eller de mister et barn, eller som så går ud og siger, hvordan kunne Gud tillade det her? Ja, præcis. Og det er jo fuldstændig mangel på perspektiv. Det er jo ligesom at sætte sig selv uden for alle livets, kan man sige, lovmæssigheder. Og ligesom sige, jeg har mistet min tro på Gud på grund af det her. Ikke? Omvendt kan man så sige, hvis jeg skulle bruge noget, som man kunne forestille sig, Gud havde sagt. Hvis Gud bliver spurgt, hvor er du? Jeg vil Gud så svare. Ved siden af dig. Nej, jeg er der, hvor du ser, at jeg er. Altså grænsen er vores evne til at forestille os noget, der er så ufatteligt. Du refererer til firma آنجا که زننده من است. آنجا که زننده برای اون خدا من همونه که زن نشه. Den hvad jeg er, hvad du imagine. Ja. Den vi snakker om. Ja. Men den krig også, det du siger, det er ligesom, jeg spørger for eksempel, hvorfor løven skal spise kaninen? Hvis jeg er kaninsprog, så jeg bliver bekymret for, hvorfor har du spist min men det er jo... Men hvis jeg ser hele billedet, ja. Så spørger jeg ikke, hvorfor løven skal spise kaninen. Men det er jo også derfor, jeg siger, at livet bliver meget nemmere, når vi ser hele billedet. Ikke? Livet bliver meget mere acceptabelt, og livet bliver meget mere sammenhængende, og egentlig også forståeligt. Så hvad er det Rumi han siger? Nu griber jeg lige noget. Nej, det er faktisk Shams, der siger det. Han siger, gå med, for denne krig er fuld af glæde. Sig det, hvad skete der for dig? Okay. Og han siger, inden det, så siger han, vin trækker mig til venstre, hjertet trækker mig til højre. Hvad mener Shams med det? Jamen, vin er jo ekstasen, der skaber kaos i sindet. Og det er jo egentlig også det, at Rumi er i det her digt. Altså, det er noget kaotisk, alle de spørgsmål, han har. Ikke? Men hjertet trækker mig til højre. Kærlighed trækker mig, løfter mig op. Ikke? Og det er jo en fantastisk enkel måde at sige, nu skal du høre, hvad det handler om, kære ven. Det er ikke så svært endda. Vin trækker mig til venstre, hjertet trækker mig til højre. Fortæl os, gå med i denne krig. Gå med, for denne krig er fuld af glæde. Sig det, hvad skete der med dig? Altså, han siger det jo igen og igen, Shams. Lad være med at bekymre dig om alle de der ting. Når alt er gjort op, så er der kun én ting, det handler om. Det er at gå ind i den forandring, som kaos skaber. Fordi det er kaos, at vi ekspanderer, altså i vores sjæls bevidsthed om, hvad vi er. Det er, når vi ligesom bliver skubbet derud. Og nu fortæller jeg en historie igen, og jeg fortæller den på en lidt speciel måde. Forestil jer, at der findes nogen, nu siger jeg det ikke som et postulat, forestil jer, at der findes nogen, der hedder The Silent Ones, de tavse, som er et hierarki, der er så tæt på Gud som noget. Og de kommer pludselig og står lige bag ved dig, og du står lige ud til en klippe, med en, der går lige ned, og du kan ikke engang se bunden af det, du står overfor. Men de står bag i dig, og du ved, at de er alt gode. Men pludselig så giver de dig et skub,
ud over klippen. Og lige i øjeblikket, så tænker du, what? Og det, der sker, er så, at det skridt, som du ikke var i stand til at tage nu, det havde de så hjulpet dig med til at tage. Og det, der viser sig at være, det er, og det her, det er altså på det indre plan, det er ikke på det fysiske plan. Det er, at det, du falder ned i, det er et hav af lys og kærlighed. Altså det der skridt, den der evne til at forestille os, kan det virkelig være en krig fuld af glæde. Nu snakkede vi før om alle de ting, vi ligesom er nødt til at diskriminere og arbejde med at finde ud af, og vi snakkede om at arbejde med drømme og så videre. Altså tag det skridt, selvom det giver lidt kaos i sindet. Det giver lidt oprør i sindet. Men kaos er også forandring. Og hvis vi ikke tør gå ind i forandringen, så kan det ikke komme videre. Så gå med, for denne krig er fuld af glæde. Men vi sagde også, at vi var på arbejde i går med børnene. For eksempel, der er nogle børn, der banker på rådbag. Så kommer man i stykker lidt, så skubber det. Ja. Ja, nogle gange skal vi have en lille bitte skub. Jeg har gift det. Ja. Så hopper vi hen igen, så udvikler det, så gør en masse. Ja. Så i virkeligheden er det sådan et bare, så det er sjældent for os. Men de skal selvfølgelig være klar, når man gør det. Så man observerer, hvordan går det. Så jeg skubber det. Man ved det godt. Så man har lidt. Vi har 20 minutter tilbage, og jeg vil lige gå tilbage til det andet, jeg har lagt op til her i kapitlet. Og der vil jeg egentlig starte med det, jeg ville have startet med fra starten af. Hvis I går ind på side 13. Side 13, ja, i bogen. Jeg skal lige have skiftet briller her.